Vesterport Station, den 1. april 2019, der kører klokken. Kører klokken 6.02, kører linje 66 mod Sankt Anne Plads Skudsvesthuset. Klokken 6.04 kører linje 12 mod Vandløse Ålekistevej. Klokken 6.04 kører linje 9A mod Glostrup Station. Klokken 6.04 kører linje 31 mod Vandløse Ålekistevej. Klokken 6.05 kører linje 9A mod Rapsøen. Klokken 6.05 kører linje 68 mod Vesterport Station. Klokken 6.08 kører linje 12 mod Femøren Station. Klokken 6.08 kører linje 37 mod Nordhavn Station videre Glørmarksvej. Klokken 6.11 kører linje 68 mod Bagsvær Værbroparken. Klokken 6.11 kører linje 37 mod Ammerværket. Klokken 6.11 kører linje 34 mod Flindholm Station. Klokken 6.13 kører linje 66 mod Emdrup Torv. Klokken 6.15 kører linje 34 mod Billedcenter Station. 19. Klokken 6.19 kører linje 12 mod Islev Vimosevej. Klokken 6.28 kører linje 37 mod Nordhavn Station. Klokken 6.31 kører linje 34 mod Vestamager Nørres Mindevej. Klokken 6.51 kører linje 12 mod Københavns Rådhusplads. Klokken 6.53 kører linje 37 mod Vesterport Station. Klokken 6.59 kører linje 34 mod Søvang Rønnevej. Klokken 10.13 kører linje 37 mod Ammerværket videre Glørmarksvej. Klokken 14.28 kører linje 37 mod Nordhavn Station videre Raffinaderevej.
Klokken 19:40 kører Line 9A mod Rødovre Centrum. Klokken 22:29 kører linje 9A mod Oberen Holm. Klokken 23:21 kører linje 9A mod Vandøse Ålekistvej.